Sådan, se, jeg har også en sløjf bagpå, Bobo. Those big eyes, I'm lost in your... hvad var det? Hvorfor ligner zombierne en kaktus? Gør de? Ja, fuck, hvor ser det underligt ud. Rigtig nok. Oh my god, det var en krokodille, der lå der, Bobo. Hvad? Det var en krokodille, der lå der. Jeg kom til at gå på den og alt muligt. Oh my god. Den, var der et eller andet, der forgift? Der er også en komodovaran, eller hvad fuck det så en hedder. Den har forgiftet mig. Nu dør jeg, Bobo. Okay, virker det? Jeg dør, Bobo. Jeg var tæt på at dø, Vandil. Lad mig lige tage noget at spise. Skal du have hjælp til at slå noget ihjel? Nej, det er en krokodille her. Let me see it. Den er der. Der er en til krokodille. Let's kill it! Hvad skete der, Bobo? What? Hvad skete der? Hvorfor er jeg nede i jorden? Du er dybt nede. Det er det der mudder. Kan du få luft? Ja. Don't die på. Sidder jeg på et eller andet, eller hvad? Det gjorde jeg. Hvad var det, jeg sad på? Prøv at se, om der er noget der. Fuck! Men det var krokodillen, jeg sad på, Bobo. Kunne du sidde på en krokodille? Ja, det var derfor, jeg var nede i jorden. Okay, jeg kommer lige og kigger. Det bliver nødt til at se. Jeg bliver dræbt nu, Bobo. Help me. Ja, jeg har kun... Jeg døde. på... Fuck, en stor krokodille. Jeg har kun 2 liv tilbage. Hvad er det der for en? Prøv lige at komme her og kigge. Hvad er du? Hallo? Den gør ikke noget. Fuck, det er sgu da en creeper. Hvor er der hjorte? Ja, Okay, jeg kommer. men jeg så... Hvorfor kan jeg ikke komme op? Du er nede i mudderet. Lad mig lige hugge et hul til dig. Det mod is endless. No. Jo, der er en kylling her, Bobo. Nu er den væk. Hello, Mr. Chicken. You're cute. Nu døde den. Jeg fik hvidløg. Jeg fandt også en boost, Bobo. Et mærkeligt vildsvin. Jeg fandt en Lucky Block. Hvor er Lucky Blobben? Vi blader. Blamer. Hvad var det? Rotten Hvad fik flesh. du? Rotten flesh. Rotten flesh. Hvad skal jeg bruge rotten flesh til? Ja. Hvad var det, du fandt for nogle dyr? Jeg så dem slet ikke. Det var sorte panter og vaskebjørne og alt muligt. Men man fik ikke noget ud af de sorte panter, tror jeg i hvert fald. Slå dem ihjel. Ja, jeg slog vaskebjørne ihjel. Ja. Hvad var det? Hvad? Hvad var det der? Hvad er det her for en? Det er et vildsvin. Der er en and. Nå. Ej. Din bakker. You did it wrong all this time, you fool. God. Fik du også sat? Der er en lucky block. Det er den samme igen. Jeg tog fejl igen. Hvorfor gør den det der? Prøv at se, den efterlader sådan nogle stolper. Stolper. Jeg prøver at se træer, der er ikke nogen leaves på. Ej, hvor sjovt. I'm gonna stand on top of it. Oj! Der er en rev her. En rev? Ja. Nå, kawaii. Ej, de der køer, de ser sjove ud, Bobo. Let me come and see. Ej, hvor de nuttede, Bobo. Hvad er det? Bubu! Ja. Hvad er det her? Oh my god, en hel masse berry bushes, Bobo. Bubu, du bliver nødt til at løbe over til mig. Du bliver nødt til at se det her. Jeg ved ikke, hvad det er. Prøv at se det her. Hvad er det? Ej, hvad er det? Skal jeg prøve at Det slå den? ligner sådan en zombie cat. Skal jeg prøve at slå den? Ja. What? Cat statue. Er det en... Er det en statue? Så vi kan bruge den i vores hus. Ej, hvor fedt. Det er Så lige tager du den bare, mand. her. It's mine. Men hvordan ser forne ud? Forne er også kawaii. Der er en tiger. Men jeg fandt en sort panda. Ja, sorte panter, de er seje. Men en hvid tiger. Tiger. Angriber du mig nu, Mr. Tiger? Jeg tror, de er søde. Hello. Ja. Hvad er det? Hvad er det? Hvad? Det er gulerødder. Wild carrots. Jeg har super mange af dem. Der er mega mange berry bushes herovre. Wow. En pære, det her. Oh my god, prøv at se deres øjne. Hvad Ready er to det? kill. Bubu! Der er zebra. Der er kaniner herovre, dem kan vi få. Kom, Hvordan kan vi få kaniner? højreklik på dem. Jeg vil have den her. Take it. Give me you. Choose your pet's name. Thunder. De kigger på hinanden, Bubu. Min kanin hoppede af. Min kanin hoppede af. Din kanin er hoppet væk. Så hopper de væk. Det er fordi, du højreklikker. Thunder, come back here, you little shit. Jeg skal ud og udforske noget. Der er hul! Har du husket at gemme det her sted? Ja, jeg Med har lige sat berries. Ja. Bare de... Beehive! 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 Jeg fik en queen bee! Jeg kan ikke samle den op, Bobo. Jeg tager den. Look at it. Queen bee is so Prøv at se det der med blomster på, Bobo. Det Det er er cute. mega nuttet. Der er en lucky block. Jamen, du må ikke åbne den. Ikke nu, okay. Jeg venter. Hvad er det?
Den larmede. Fuck, hvad er det? Jeg fik et chok, Bobo. Også Det er, mig. det er en jern. Er det en jernblok? Kan du hugge? Ja. Har du en pickaxe eller noget? Ja, det har jeg faktisk. Det var da meget heldigt. Det... Bobo! Kan du den op? Hvad? Bobo! Kan vi lave... Vi kan lave saks. Vi kan godt lave 2 taxi, ikke? Se, Hvordan værsgo, gik? jeg har kastet en lige ved siden af crafting table til dig. Og vi har stadig 5 tilbage, så vi kan også lave tools. Okay, jeg finder noget... Jeg tager de der blomsterbuske. Så spiser jeg lige et eller andet, jeg har nogle af. Jeg spiser en pære. Jeg tror, vi er nok berry bushes nu. Ja, det tror jeg også. Skal du få den ind? Hellere have for mange end for lidt. Ja. Så kan vi have sådan en helt sted med berry bushes. Hej. Jeg kommer over til dig nu. Dit hoved sidder omvendt. Fuck, det er uhyggeligt.